Nå ja, det er jo mandag. Der skal en video ud. Jamen det er jo jer, der vil have en video ud. Og så kan I selv sige, når I er klar. Jeg kan ikke høre noget. Er I klar? Vil det sige, at vi kan godt gå i gang? Dejligt. Var det egentlig længe siden, jeg sidst har fået mig et ordentligt stykke busk? Hvor længe siden er det egentlig, du har fået noget sidst? Det var i 1949, eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skulle du helt til Korea for at få noget? Jamen, hvad hed hun så? Skibet hed Jutlandia. Skibet? Det var da ikke nogen særlig pæn måde at omtale en kvinde på. Nå, men havde du så alt det, du skulle bruge til den store aften? Udstyret fortæller. Okay. Hvordan var hun så? Som et flydende hospital. Du ved virkelig, hvordan man snakker om piger, hva'? Ikke fordi jeg skal spørge for nogen, men hvordan var hun så under samlejet? Hey, nice. Siden du sagde, hun var ligesom et flydende hospital, så håber jeg da ikke, du blev kvalt i hendes patter. Kanonerne spiller faste violin. Nå, okay. Som scorekarl du er, så nævnte du jo nok til hende. Hvad svarede hun så til det? Come on, soldier, syng med for melodien. Hold da op, mand. Det lyder som om, I virkelig har hygget jer. Lastbil for lastbil skal larme. Jeg kan lige store babser, store dejlige babser. Ej, du skal altså ikke få mig ind på det her sidespor. Men er det blevet op til, så man kan se nu? Video. Okay, jeg fortryder lidt, jeg spurgte. Men det er sgu dejligt nok, du ikke blev Korea. Fordi så har jeg aldrig nogensinde fundet sådan en god ven som dig. Hvor er du? Hvor er du? Du er så fancy. Du skal altså ikke behandle mig sådan. Jeg er faktisk en meget vigtig person. En sæt går ned til en bo for at fange sig en fisk. Ej, nu gider jeg altså ikke det her pis med jer. Nej, okay, undskyld. Please, kom tilbage til mig. Hvor længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten. Ej, nu står du kraftedeme! Du har ikke nok i en. Er pludselig sendt til tælling med et slæg. Ja, kan du have det godt, du? Var det jeg kom fra? Hvor er jeg på vej? Oh, shit! Mit hjerte står på en helt ny måde. Jeg burde egentlig ringe efter hospitalet. Hvor er min telefon? Hvor fuck er min telefon? Ringer au pair, vil ikke nok hjælpe mig? Jeg snakker med mig selv, taler til den tomme luft. Det var alt for denne video, drenge au pair. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til Emmas kanal, som I meget gerne må gå ind og følge. Hun vil gerne starte en gaming-kanal op meget snart, ikke Emma? Jo. Meget snart i går, ja. Nu er det ved at være et halvt år siden, vi fik nogle serier ind der. Ups. Men i hvert fald så ses vi igen i overmorgen, og tusind tak fordi I så med. Det har jeg allerede sagt.